I den seneste video i serien om Aruf og Kirat, der gav vi slip ved Kardis gennemgang af tre forskellige forklaringer på, hvad Aruf er. Nemlig synonyme recitationer, dialekter eller forskellige måder, hvorpå et vers kan ændres. Cardi finder, at den sidste af de her tre holdninger er den mindst sandsynlige, og han mener under alle omstændigheder, at den er ubrugelig, i det den dybest set ikke forklarer, hvad Aruf er. Han skriver det sådan her. Med andre ord, da Hisham reciterede en anden harf end Umar, var han formentlig uenig med Umar i mere end en af disse syv kategorier. Derfor svarer den tredje definition ikke rigtigt på spørgsmålene om betydningen af Aruf. Og det har han jo ret i. Den tredje holdning, den beskriver jo egentlig på et rent teoretisk plan, ja, den beskriver egentlig bare, hvad forskellene mellem Aruf kan bestå i, men ikke hvad Aruf er. Og fordi det foregår på et rent teoretisk plan, uden en konkret definition på, hvad Aruf er, så bliver øvelsen ganske meningsløs. Vi står altså tilbage med de to første forklaringer, nemlig den ene, at Aruf er dialekter, og den anden, at Aruf er synonyme recitationer, altså tekster, der er forskellige på den måde, at nogle ord er erstattet af synonymord. Og så begynder det jo at ligne en enlig definition, eller rettere to definitioner. Aruf er dialekter, eller Aruf er brugen af synonyme ord. Forklaringen om, at der er tale om forskellige dialekter, den flugter på den ene side meget godt med Sahih al-Bukhari 4987, hvor Uthman befaler et øh, koranudvalg på fire mænd at nedskrive koranen, og i de tilfælde, hvor de så bliver uenige om teksten, der skal det nedskrives i Quraysh-dialekt. På den anden side, så ved vi, at de tidligste manuskripter af Koranen ikke indeholder de diakritiske markører, og de er altså forudsætningen for, at man kan definere forskellige dialekter i teksten. Her kunne man så hæve det af, at der ikke nødvendigvis behøver at være forskelle i udtale, men i udskiftning af ord alt efter dialekten. Men den forklaring dur nu heller ikke. For de diakritiske markører, de skældner ikke kun i forhold til udtalen af vokalerne. De er markeringer af både vokaler og øh, konsonanter. Det samme grundbogstav kan præsentere mange forskellige konsonanter. For eksempel ⁇ ba, ⁇ ta, ⁇ tha, na og ⁇ ja. Og med sådan en bred mulighed for varians, så bliver det nærmest umuligt at afkode, hvilke ord der egentlig skal stå. Og hvis ikke vi kan vide, hvilke ord der skal stå, hvordan i alverden skulle vi så kunne genkende forskellige dialekters brug af synonyme ord? eller endnu værre brugen af forskellige sætninger og udtryk. Forklaringen om, at der er tale om synonyme recitationer, kunne i nogen grad måske fungere i forhold til, at de tidligste manuskripter af Koranen er øh, skelettekster, altså tekster uden de her, de her kritiske markører. Men for det første så er der så mange muligheder for, hvad teksterne egentlig siger, at det hverken kan bede eller afkræftes. Og for det andet så strider det altså direkte mod Sahih al-Bukhari, 4987. Ingen af de nævnte definitioner på, hvad Aruf er, holder stik. Den sidste af de tre er slet ikke nogen definition, og de to første strider mod henholdsvis de tidligste manuskripter af Koranen og Sahih al-Bukhari 49 87. Hvad er endnu mere problematisk i forhold til synonymer som forklaring er, at forskellene mellem de forskellige kedarat, altså læsninger, ja, det er altså ikke blot synonymer. Der er eksempler på forskelle, som helt ændrer meningen i teksten. Som jeg før har gjort opmærksom på, blandt andet i samtalen med øh, på Akseltor, så er forskellen mellem sur 3712 i henholdsvis Hafs og al at i Hafs der er det Mohammed, der undrer sig, mens det i al er Allah, der undrer sig. Det er jo ikke en forskel i synonymer. Det er en forskel i grammatikken, som gør, at de to tekster siger noget forskelligt. I den forbindelse, så har jeg fået en kommentar på videoen med råfilmen fra mit møde med Nashmuddin på Akseltorv. Det er en bruger, der hedder Abu Abdullah, og han kommer med et ret interessant bud på, hvorfor der er den her forskel mellem henholdsvis al og hafs. Ganske vist har han misforstået noget. Han tror nemlig, at jeg hævder, at der er forskel på wash og hafs. Og for det første, så peger det på, at han ikke har set videoen med særlig stor opmærksomhed for det påstår jeg netop ikke. Jeg hævder derimod, at vors og Havs er ens, mens Alkesey er anderledes end både vors og Havs. Lad os lige se det med egne øjne. Først Havs. Og efter at have læst op fra Havs, så går vi videre med vors. Eller, og har jeg også det, står okay? ja. Læg gerne mærke til, at jeg både gengiver de to øh, versioner, ens, altså øh, wash og havs, men også at jeg derefter peger på den Havs-Koran, som Nash står med i Koranen og siger klart og tydeligt, ligesom det står deri, altså i havs. Hafs og Warsh er fuldkommen ens i det her vers. Det kan næsten ikke siges mere tydeligt. For det andet så hævder Abu Abdullah en slags ekspertstatus, for han har nemlig memoriseret både Havs og Warsh. Han har så alligevel ikke opdaget, at på netop det her vers, der er de fuldstændig ens. Abdullah, jeg tænker, at du måske skal genopfriske din memorisering af de her to Bart-forslag. Og måske skulle vi lige nappe en kort reklamepause, inden vi fortsætter. I sin kommentar kommer Abu Abdullah med et bud på, hvad forskellen består i, og hvorfor man ikke kan udlede, at de er forskellige i betydning. Jeg vil ikke gengive hele hans tirade her, for det er temmelig langt, men der ligger et link i beskrivelsen, og så kan du jo selv gå ind og læse det igennem. Men hans pointe er, at der er tale om to forskellige dialekter. Det har vi jo hørt lidt om før. Han beskriver det sådan her. Disse variationer af sproget har haft ændringer i udtalelse, bøjning af verber samt grammatiske regler, som har været anderledes baseret på, hvilken stamme man tilhørte og hvilken variation af sproget man var belært Og i udgangspunktet, så kan det jo give ganske god mening. Vi kender det jo fra forskellige danske dialekter, at grammatikken godt kan være forskellig. For eksempel så siger vi på rigsdansk, min kones cykelsadel. Altså den sadel, der sidder på min kones cykel, den kalder vi for min kones cykelsadel. Men hvis jeg siger det på aspergensisk, altså gammel øh, sydlig øh, vestjysk dialekt, så hedder det i stedet, min kones cykelsadel. Samme betydning, men forskellig grammatisk opsætning. Så indtil videre, så kunne vi godt være med på ideen. Abdullah forklarer så, hvordan de grammatiske regler gør, at sur 3712 i henholdsvis havs og alkisaj, altså ikke Wars og havs, som Abdullah næsten kan udenad. At de ganske vist lyder forskellige, når man læser dem op, men de har alligevel præcis den samme betydning. Han skriver sådan her. Men hvis du havde været en integritetsrig person, jeg ved ikke lige, hvad det er, øh, så ville du have undersøgt, at afhængigt af de forskellige arabiske stammer, så var deres tilføjelsesvokal på bøjningsverbet også anderledes, men med samme betydning, hvilket er ret normalt inden for lingvistik. Det betyder, at visse stammer, især fra Østarabien, såsom hos Tamimi-stammen, så anvender man ta som første person og ikke anden person, som andre stammer gjorde. Og det er netop derfor, at selvom begge variationer har en forskellig recitering af samme vers, så vil lige holdes meningen stadig. Og her skal jeg lige gøre opmærksom på nogle ting. For det første, så er det vigtigt for mig i samtalen med Nasruddin, at jeg forholder mig til, hvad Nasruddin siger. Og det, han siger i videoen, er, at uanset hvilken koran, man finder rundt omkring i verden, så er de fuldstændig ens. Jeg gør mig umage for at sikre mig, at jeg har forstået hans påstand rigtigt, og jeg spørger ham direkte, om han dermed mener, at koranen er ens, helt ned til hver eneste sætning, hver eneste ord og hver det eneste bogstav og hvert eneste diakritiske mærke. Og til det spørgsmål svarer han klart og tydeligt, ja. Så når det gælder den del af samtalen, så er der ikke nogen grund til at undersøge forskellige dialekters mulige forskelle i grammatik. Nasruddin hævder jo, at der ikke er forskel i de diakritiske mærker. Og uanset hvordan grammatikken den muligvis kunne være skruet sammen på diverse dialekter, så er der altså forskel på de diakritiske mærker. For det andet har jeg aldrig hævdet at være ekspert i hverken arabisk eller i islam. Tværtimod så siger jeg jævnligt, at jeg ikke er ekspert. Jeg arbejder med islamkritik, fordi det kun er få af dem, som rent faktisk er eksperter, der gør det. Det betyder, at jeg bringer de problematikker frem, som jeg ser. Jeg konkluderer ud fra, hvad jeg kan se og hvad jeg ved. Og så stiller jeg spørgsmål. Hvorfor er det sådan at? Hvordan kan det være at? Hvad er grunden til at? Og i forhold til spørgsmålet om den uændrede Koran, så må vi altså konstatere, at der er forskel på ordene i henholdsvis Hafs og al -Gizai. Og så lægger jeg op til, at hvis du er muslim, og hvis du mener at have en forklaring, så er du altid meget velkommen til at komme med den. Og det er jo så det, Abu Abdullah øh, har taget op. Og nu skal jeg nok lige samle lidt op på, hvad det her handler om. I sur 37.12, så står der i Al-Kisai, Altså, jeg undrer mig, de gør nar. Hvorimod Hafs, og sandelig også Rosh, som Abdullah næsten kan udenad, Ja, de har altså begge to, veladjepta vajes du undrer dig, de gør nar. Og det, der på arabisk afgør, om det er du, der undrer eller jeg, der undrer det er vokallyden i slutningen af adjepta og adjepto. Mens adjepta henviser til anden person, det vil sige den, der tales til, altså du, så henviser adjepto til første person, det vil sige den, der taler, eller jeg. Her er så Abdullas påstand den, at på nogle dialekter, som for eksempel hos Tamimistammen, så havde man en omvendt grammatik, så Adjepta henviser til første person, det vil sige den, der taler, jeg. Og Adjepto henviser til anden person, det vil sige den, der tales til, altså du. Abdullah skriver jo, at ta, som er den afgørende stavelse, skal forstås modsat på Tamimi. Lidt mere tydeligt, hvis der står Bela Jebto jeg Karuna, så vil det på standardarabisk betyde, jeg undrer mig, de gør nar. Hvorimod det på Tamimi stammens dialekt betyder, du undrer dig, de gør nar. Derfor må teksten på Tamimi dialekt skrives modsat af, hvordan det skrives på standardarabisk. Og her vil jeg lige komme med en væsentlig bemærkning. Abdullah hævder ikke, at der er tale om lige præcis Tamimi-dialekt. Han bruger blot Tamimi som et eksempel. Så når jeg fremover bruger betegnelsen tamimi, så skal det altså ikke forstås som tamimi alene. Jeg bruger bare den her betegnelse for at give den her øh, anderledes grammatik et navn, sådan at øh, kommunikationen glider lidt bedre. Selvom tamimidialekt umiddelbart kan lyde som en gangbar forklaring, så er der i hvert fald et spørgsmål, som vi er nødt til at stille. Er al-Kisai skrevet helt på tamimidialekt? For hvis det er tilfældet, så bliver resultatet noget mærkværdigt. For eksempel så lyder sura 235 sådan her i Dianette's oversættelse til dansk. Og vi sagde, O Adam, du og din ægte skal bo i paradis. Spis alt, hvad I en ønsker, og hvor I en vil, men kom ikke nær dette træ, for så bliver I blandt dem, der handler uret. Og de to ord, der oversættes til bo og du, altså bo, du og din ægte skal bo, øh, det er ordene, iskun anta. betyder leve eller bo og anta betyder du. Hvis altså Abu Abdullah har ret i at man på Tamimi dialekt bruger ta som første person, altså jeg. Ja, så skulle teksten fra Hafs på Tamimi dialekt altså oversættes til jeg og din ægtefælle, ikke du og din ægtefælle. Men hvad står der så i Alkisai. Her står der ganske tydeligt, Iskun Antar, som på Temimi-dialekt vil betyde, jeg bo. Dermed så ville teksten fra Sur 235 skulle oversættes til, og vi sagde, O Adam, jeg og din ægtefælle skal bo i paradis. Allah skal bo sammen med Adams kone. Spændende koncept. Der er selvfølgelig også den mulighed, at hverken al eller de 37 plus andre versioner er skrevet på én dialekt alene. Altså at verset i sura 37.12 er Tamimi-dialekt, mens sura 2.35 ikke er. Men så får vi bare et andet problem. Men inden vi tager fat i det problem, så tager vi lige en sidste reklamepause. Det skulle jo gerne være sådan, at vi kan bevare energien helt til slutningen af den her video. Hvis jeg sætter mig ned og læser hele Koranen, uanset om det er al Hafs, Hafs, Wars eller en af de andre 37 plus koranversioner, hvordan kan jeg så vide, hvornår det står på tamimi og jeg dermed skal vende kritikken på hovedet? Der er jo ganske mange passager, hvor betydningen er enten du eller jeg. Og så vil der være nogle passager, der virkelig bliver mærkelige. For eksempel, sur 2, 160, den hedder sådan her i Dianets oversættelse. Men dem, som angre og gør retfærdige gerninger og åbent erklærer sandheden, deres anger vil jeg tage imod. Jeg er den mest tilgivende, den barmhjertigste. Allah tager imod menneskers anger. Han er den mest tilgivende og barmhjertige. Hvis vi altså ikke skal læse det på Tamimi-dialekt, så bliver det i stedet til, men dem, som angre og gør retfærdige gerninger og åbent erklærer sandheden, deres anger vil du tage imod. Du er den mest tilgivende, den barmhjertigste. Så på Tamimi-dialekt, så er det her med Mohammed, der tager imod menneskers ar. Mohammed er den mest tilgivende og barmhjertige. Eller hvad med sur 6.14? Sig, skulle jeg tage nogen anden end Allah som vogter, skaberen af himlene og jorden, han som brødføder, men selv ikke indtager føde. Sig, sandelig, jeg er blevet påbudt at være den første, som underkaster sig. Vær ikke blandt afgudstyrkerne. Så her er Mohammed altså befalet at være den første til at underkaste sig. Men hvis vi læser det på tamimi-dialekt, så hedder det sådan her. Sig, sandelig, du er blevet påbrudt at være den første, som underkaster sig. Vær ikke blandt afgudstyrkerne. På tamimi-dialekt så får Mohammed dermed besked på at sige til enhver, han taler med, at netop den person skal være den første til at underkaste sig. Altså ikke Mohammed, men den person, han til enhver tid taler med det nedsætter da konverteringsretten betydeligt, for i det øjeblik en anden end Mohammed underkaster sig, ja, så kan de andre, han taler med, jo ikke være den første. Og så er der kun Mohammed tilbage. Vi ender altså med et samlet antal muslimer i hele verdenshistorien på to. Den første, som Mohammed får til at underkaste sig, og dernæst Mohammed selv. Og det leder så også til lidt af et kuriosum, nemlig at Mohammed først skal have en anden til at underkaste sig, og først derefter kan han selv underkaste sig. Spændende koncept. Lad mig lige give et eksempel mere, fordi her bliver der simpelthen vendt om på skabelsen. I teksten i sur 7.12, der står der sådan her. Allah sagde, Hvad hindrede dig i at bøje dig ned, da jeg befalede dig? Iblis sagde, jeg er bedre end ham i Adam, for du skabte mig af ild, men ham skabte du af ler. Det her det handler om skabelsen af Adam, hvor Allah befaler englene at bøje sig ned for Adam, og det vil Iblis så ikke, og så siger han så det her, at han er bedre end Adam, fordi han er blevet skabt af Allah øh, ud af ild, men øh, Adam er blevet skabt ud af ler. Men hvis vi læser det på tamimi så siger Iblis i stedet, jeg skabte mig af ild, men ham skabte jeg af ler. Så ikke nok med, at Iblis har skabt Adam. Iblis har sandelig også skabt sig selv. Spændende koncept. Lad os lige prøve at opsummere det. Hvis al er skrevet alene på Tamimi-dialekt, så får vi nogle ret besynderlige betydninger af teksten. Hvis al havs Vores og de 37 plus andre versioner af Koranen indeholder forskellige dialekter, altså vers til vers forskellige dialekter, så bliver det nærmest surrealistisk at finde ud af, hvad tekstens betydning egentlig er. For vi kan ikke se teksten, hvornår det er tamimi og hvornår det ikke er. Og det hjælper heller ikke, at vi bare holder os til havskoranen, for heller ikke her kan vi se, hvornår det er tamimi og hvornår det ikke er. Så Abu Abdullah, det fungerer altså ikke. Det er en ommer. Vi står stadig med det samme grundlæggende problem. Vi ved, der er forskelle både i de tekster, der er i brug i dag, men også i de tidligste manuskripter. Og ingen af de foreliggende forklaringer med basis i Aruf kan løse problemerne. Vi har stadig ingen gangbar definition på, hvad Aruf er. Og i Yasir bog, så kommer vi det faktisk heller ikke meget nærmere. Men det vender vi tilbage til i den næste video i serien. Velkommen til islam.